Tænker du over, når I står udenfor og skal interviewe nogen nede ved blomsterbedet inde i Tivoli eller et eller andet, hvordan ens hår ligesom gør sig ud i fjernsynet? Ja, det tænker jeg faktisk ret tit over. Ja, det gør du. Ja. Ja. Hvad tænker du sådan? Altså, jeg tænker, det skal ikke være for ulet, men det skal heller ikke blive for damet. Så tit så står jeg, rydder jeg lidt op i det, og så ligger jeg det sådan lidt ned, lige inden vi går på. Okay. Og så tænker jeg, nu er den der. Ja. Det kan jeg sige, det gør Philip Lauritsen ikke. Skal vi til Rødby Havn, et af de steder, hvor politiet altså skal tage den her nye lov i brug i dag, Philip Lauritsen. Hvad bliver det nye for politiet, sådan helt praktisk? Jeg står her med den nye vejledning i hånden. Den fylder sådan cirka 10 sider, mens vi står med den. Stukket af for det er decideret stukket af, og spørgsmålet er, at man ikke har haft en hue på. Det har måske været lidt koldt. Så har han lige hævet tophuen af. Han har jo egentlig ret flot hår. Han har absurd flot hår. Ja. Han har flot hår, og der er meget af det. Tænk så engang, hvis man havde været så heldig, at man kunne få krøller, hva'? Tænk så store engang, at man fået krøller, store røde krøller. Eller bare hvis man har haft hår hernede til os. Tænk engang, hvis man kunne have sådan en Playmobil-hår, du ved, sådan rigtig, der bare gik sådan, ikke? Det havde været stort. Ja.